Den første snack, jeg vil lave, er carpaccio af sprængt bryst af en grøn. Kender du historien bag den mad, du spiser? Så har jeg valgt at tage æggeblommen. Rigtig mange af de råvarer, vi kender i dag, de har været på menuen igennem hele Danmarks historie, men på en helt, helt anden måde. Engang så var det, der i dag er eksklusive råvarer og retter, ja, det var helt almindelig hverdagskost og omvendt. Så er der lidt friterede blåmuslinger, som er friteret i pangomel. Tag nu sådan en lille lækker blåmusling. Den har man brugt som fødevare i årtusinder. Man hentede den helt lokalt, og det gjorde man tit med råvarerne. Man hentede dem i hav, i skov, i have, i marken eller ude i stallen. Velbekomme. Vi har også fået mad fra den hvide verden igennem hele historien. Og der er 1000 fortællinger gemt i din mad. Du kan få dem serveret som en eksklusiv smagsoplevelse nede fra restaurant Fynboen, lige her på Møntergården, som en del af Spisfestivalen.